Action. Goddag. Det er godt nok mange gange, jeg har klappet det der klaptræ snart. Det er jo for sjov skyld, jeg gør det. Man kan sagtens så bare trykke på knappen og lave en video. Men jeg har i lang tid, meget lang tid, jeg har lavet sådan en video hver søndag eftermiddag aften, der hedder tak for den uge her. Det gør jeg så igen. Jeg har lige skrevet mit budget. Jeg var på min netbank og lige kigge. Der kunne jeg simpelthen se alle mine beløb for februar. Og så har jeg lavet mit budget for februar og lige skrevet ned på et stykke papir. Det har jeg lavet en video om før det her, så det vil jeg ikke snakke masser om. Men jeg kan lige betale det hele igen, og jeg har vist lidt under 2.000 kroner tilbage, når jeg betalte det hele. Og så er det der keyboard ikke engang kommet med. På lidt over 200 kroner, det skal jeg først afdrage på fra marts. Det var så lidt en fejl, at jeg købte keyboard. Jeg må ikke købe mere på afdrag. Det må jeg ikke. Yes, men jeg fik, ved jeg ikke hvad jeg skal sige om denne uge her, om jeg har haft en god uge. Det tror jeg ikke jeg har, men jeg er kommet igennem den uge her, og jeg har fået lavet en masse video, det fik jeg. Jeg fik lavet en masse video. Og nu er der gået en uge mere, og skål på det. Jeg er først kommet op kl. 1 i dag. Fordi jeg ikke sov 2 dage, og så sov jeg kl. 4 i nat. Og jeg havde sat vækkeuret til kl. 9. Men jeg tror, jeg vil prøve, og så må jeg bare sove 2-3 timer. Og så prøve at komme op, så må jeg lade være med at... Ja, hvis jeg er for træt til at, fordi jeg ikke står op, fordi jeg er for træt til at spille, og så må jeg lade være med at spille, så må jeg bare stå op. Og så må jeg bare se Netflix og rette søvnkrukken rundt hele dagen. Jeg bliver altså nødt til at komme op om morgenen. Jeg kan ikke komme ind i den der søvnrytme igen, hvor jeg vågner hele natten. Det gjorde jeg altså 1,5 måned for, ja, det er ikke mange måneder siden, og det er også derfor, jeg begyndte. Og bare sætte mit vækkeur, det lyder så meget sent kl. 9, men det er det altså ikke når man sover 2-3 om natten eller 4 om morgenen, så er kl. 9 altså ikke sent. Så jeg får ikke sovet nok stadigvæk. Men jeg kan ikke komme ind i den rytme der, hvor jeg sover kl. 2-3 om natten, så det er jeg kommet ind i nu desværre, også kl. 4. Det duer ikke. Det er fordi, det er sådan mørkt hele tiden. Jeg kan svært at se nu, om klokken er 8 om aftenen, eller den er 4 om morgenen. Det er så det samme hele tiden i min lejlighed. Tiden står altså så lidt stille. Jeg kan så ikke se, om klokken er... Jeg kan ikke se, om klokken er 5 om eftermiddagen, efter en klokken 4 om morgenen. Det er så stadig nok det samme, ligesom mørkt her. Yes, skål på det. Men det skulle bare lige være sådan en lille uge her. Nej, det skulle ikke være en lille, det skulle være en lille video. Yes, nu har jeg optaget en, nu vil jeg uploade den. Giv en god dag også. Yes, godt.